Hej, så er jeg i mål på tredje etape. 42,2 km i 55 graders varme. Det er sådan, lige lidt for meget. Jeg er glad for at være i mål. 5:38 lød tiden, og jeg er i mål som første kvinde. Og anden overall, så det er jeg meget godt tilfreds med. Der er stadigvæk 55 grader her, og selvom det blæser lidt, så er det bare overhovedet ikke behageligt. Vinden den føles som sådan en sådan varm føntør, der lige sådan brænder lidt. Som for eksempel nu, hvor der lige kommer sådan en ordentlig vindstød. Det er overhovedet ikke behageligt. Ja, jeg har lige fået proteindrik ind og noget beef jerk. Så skal jeg bare lige have indhentet lidt væske. Og så skal jeg bare slappe af til i morgen, hvor vi har den korte etape på 22 og The Red Jersey Stage. Ja. Yeah.